Skjern Motorcykler, det er en relativt gammel virksomhed, der startede i 1973. Min far og hans bror startede den, og så har vi jo solgt og repareret motorcykler lige siden. Der går firmaer ude på værkstedet, som servicerer motorcyklerne og reparerer og laver forsikringsskader og hvad der ellers måtte være. Alle typer af reparationer på motorcykler. Jamen, det betyder jo også, at vi har relativt mange motorcykler igennem værkstedet derude, og derfor er plads også bare rigtig, rigtig vigtigt for os. At der er plads omkring liftene, og mekanikerne de kan gå frit derude, og der er plads til dem. Jamen, vi har rigtig meget pap, og det kommer jo fra alle vores reservedeler kommer ind, og så alle vores motorcykler, de kommer også pakket ind i pap, og nogle af cyklerne kommer faktisk også, hvor det er paprammer nærmest, ikke også, så der er relativt meget pap. Tidligere der tog vi jo kasserne, og så skar vi dem op, og så røg de ud i en stor papcontainer, der stod udenforan, som så også så forfærdeligt ud, ikke også, men det var sådan proceduren i det. Og så det næste i det der, man kan jo ikke rigtig få det presset sammen alligevel, så den container der var fyldt hele tiden, uden der var noget i den. Hverdagen er blevet meget nemmere, fordi nu pappresseren, den står jo ved siden af vores arbejdsstation, der hvor vi pakker ud og pakker reservedele ud. Så ryger det bare direkte i pappresseren. Og så kan man sige, så er man fri for den der gang ud i container og tilbage igen. Så det er jo meget nemmere, og værkstedet bliver meget mere ryddet af det. Så det der med, at det kommer væk med det samme, det er helt fantastisk. I og med, at man ikke behøver at komme udenfor længere med pappet, så er man jo også, i hvert fald i vinterperioden, og det er jo rigtig rart, at man ikke skal have porten stående åben i forhold til kulde og varme. Og så sparer man jo også penge på sin elregning og varmeregning. Så det er rart, også i forhold til skidt, og man ikke skal trække alt muligt med ind og ud i værkstedet, specielt hvis det er vådt. Jamen jeg vil sige, i forhold til at få den tilsluttet, så ham montøren, der var der, det tog jo en halv time ind på en palle og koble luft til det eksisterende trykluft, vi havde herinde, og så kørte det jo. Så det er nemt, altså, og det fungerer, der er aldrig et problem med det. Aldrig. For mig er den pappresser bare verdens bedste investering. Altså den holder bare det ryddet, og for mig betyder det bare rigtig meget, at det ser ordentligt ud. Og det gjorde det bare ikke før med alle de der kasser, hist og pister, der lå og rodet. Og det er jo ikke altid, det er mig, der håndterer de kasser. Man kan sige, så er der en mekaniker eller noget, der også håndterer dem, og så ligger der noget det ene sted og noget det andet sted. Nu ved vi, hvor det er henne. Det er i den pappresser, og det er bare helt fantastisk. Det er en maskine, man overhovedet ikke anede, man manglede, men når man så endelig har fået den, så kan man simpelthen ikke undvære den. Så har man faktisk bare lyst til at få den nye model med det samme. Så nej, for mit vedkommende var det ikke noget, som jeg overhovedet anede, at jeg manglede. Jeg vidste bare, at jeg var træt af det pap der, og så den løsning her, den er bare helt kanon.